Vil I være så venlige at følge med mig? Kan du spille flamenco, mit barn? Ja da. Hvor dejligt! Så kom med. Meget smukt. Men hvor er hertuginden? Hvor er det inviteret? Hun er blevet dømt til døden. For hvad dog? Hun stak dronningen i lussing. Dronningen kunne høre det. Jo, siger det. Hun stak dronningen i lussing. Nej. Jo, hun stak dronningen i lussing. Og så... Alle på deres pladser! Du går og tænker, så du helt glemmer at snakke. Lige i øjeblikket er jeg ikke i stand til at sige, hvad man lærte. Men jeg kommer nok snart i tanke om det. Man lærer måske slet ikke noget. Bare dog, man lærer noget af alting. Det handler blot om at blive simpel. Det lyder til, at spillet går meget bedre nu. Ja, og det kan man lære. Det er kærligheden. Det er kærligheden, der får jorden til at dreje rundt. Men der var der en, som sagde, at det bedst sker ved, at enhver passer sit. Ja, men det er resten næsten det samme. Undrer dig måske over, for jeg lægger min arm rundt om dig. Jo, selv jeg er bange for, at det flamingo her bider. Hvis du vil, kan jeg godt gøre et forsøg. Den bider sikkert. Ja, du har ret. Flamingoer sender bider. Og deri kan man lære, at krave søger mage. Men sender der ingen fugl? Ja, du har naturligvis ret. Jeg tror, at sinderbær er en slags sten. Ja, jeg er fuldkommen enig. Eller nej, det er en plante. Den ser ikke ud til at være det, men det gør den nu alligevel. Ja, du har som altid helt ret, hvor du dog udtrykker dig klart. Deri kan man lære, vær som du vil være. Eller, for at udtrykke det mere simpelt. Vær som hvad alle andre synes at være, er hvad du vil, eller kunne have været, er hvad du selv synes at være, hvad du ville, hvad du er. Jeg kan ikke rigtig følge med. Jeg tror, jeg bliver nødt til at skrive det ned. Det er intet i forhold til, hvad jeg kunne have sagt. Det skal de endelig gøre mig lejlighed med. Jeg forærer dig alt, hvad jeg har sagt. Går du nu og tænker igen? Jeg har vel lov til at tænke. Ja, lige så meget som svin har lov til at flyve. Og deri kan man lære af med hendes hoved. Har du været til flamingo på dronningen nu? Jeg synes altså ikke, de spiller ordentligt. Der er slet ikke regler, og hvis der er, så er der i hvert fald ikke nogen, der følger sig efter dem. Og du kan slet ikke forestille, hvor fungerende det er. Alting er levende. Nå, men kan du så lide dronningen? Nej, bestemt ikke. Hun er så frygtelig dygtig. Hun mener sikkert, at det er slet ikke ulejligheden værd at spille længere. Hvem taler du med, barn? En af mine gode venner, en filurkat. Jeg bruger mig ikke rigtig om din sødsing, men du må gerne kysse den højde. Det bryder jeg mig slet ikke om. Lad nu ikke knæsis. Og lad være med at kigge sådan på mig. Nej, det kan du ikke. Min dronning, du kan den ikke. Ret det sandt!
også, broder. Stille i retten. Herold, læs anklagerne op. Gerda Dames dagværk, anklager og bagværk, som Gerda knægt i sin varetægt. Overvej jeres kendelse. Kald det første vidne. Første vidne, hattemageren. Deres majestæt, og undskyld, at jeg har den her med mig, men jeg var ikke noget at blive færdig med min ting, da der blev sendt ud efter mig. Du burde have lavet det. Hvornår begyndte du? Jeg tror, det var den 14. marts. Spændende! 16. Skriv det ned. Tag din hat af. Det er ikke min hat. Stjålet! Nej, ser du, jeg er en hattemager, så jeg ejer ikke rigtig selv nogen hat. Kom med din forklaring og vær ikke nervøs. Ellers lader der halshugge på stedet. Herold bringer fortegnelserne over sangerne ved den sidste koncert. Jeg er færdig med deres majestæter, og jeg var ikke blevet færdig med min te, for det var omkring en uge siden, og så var der alt det der smørbrødet, og det blev bare så tyndt, og teen den tindrede, og det var han, som sagde... Nej, det gjorde jeg! Jo, du gjorde! Jeg benægter det! Bare benægter det, så bryg det. Det var i hvert fald syvsåren, som sagde... Og så begyndte jeg at skære brødet. Hvad sagde syvsåren? Det har jeg glemt. Det bliver halslukket, hvis du ikke kommer i tanke om det. Jeg er færdig og sølle mand, deres majestæt. Du er fattig og sølle taler. Bravo! Det er alt, du ved om sagen. Så Jeg vil egentlig gerne drikke min te. gå. Hvad er den syvsår? Rundt hovedet af den syvsår. Ja, den syvsår ud af salen. Undertryk den. Giv den af med den knurrer. Næste vidne, Alice. Hvad ved du om denne sag? Ingenting. Absolut ingenting. Absolut ingenting. Det her er meget vigtigt. Uvigtigt, mener deres majestæt. Naturligvis. Uvigtigt, men det er naturligvis. Overvej jeres kendelse. Der er virkelig forklaringer endnu. Men deres majestæts tilladelse. Lige den har fået et brev. Hvad står der indeni? Jeg har ikke åbnet det endnu. Men det lader til at være et brev. Skrevet af fangen. Til eller andet. Ja, det må det vel være. For det er ikke så normalt med store tale. Hvem er der adresseret til? Det er ikke adresseret til nogen. Der står kun noget indeni, ikke udenfor. Er det skrevet med fangens håndskrift? Nej, det er det ikke. Og det er det, der er det allermærkeligste. Han må efterligne en andens håndskrift. Undskyld, deres majestæter. Jeg har altså ikke skrevet et brev, og ingen kan bevise, at jeg har gjort det, for der står jo ikke noget navn under. Hvis han ikke har skrevet navn under, gør det kun sagen værre. Han må have skrevet brevet i ond hensigt. Ellers ville han vel have skrevet brevet under som en hæderlig mand. Det beviser, at han er skyldig. Det beviser ingenting. Overvej kendelsen. Nej. Dommen først, kendelsen bagefter. Sludder og prøv. Dommen først. Nu skal du passe på, lille frøken. Aldrig i livet. Af med hendes hoved! Jeg er ikke bange for jer. Af med hendes hoved! I er jo bare stille kort. Alice, vågn op, du drømmer. Jeg er ikke bange for, at jeg bare skal blive kort. Hvem er? Altså, kongen, og så hende den unge dronning. Nu kan den slet godt nok, hun vil blive tosset med mig. Men så tosset. Alice, du drømte bare, du var bare en drøm. Men den hvide kanin, der. Kom nu, Alice. Teen er klar. Skål. Hørte du det? Kom nu, Alice. Jeg vil meget gerne høre din historie. Hvad var det for en kat, du fortalte mig om? Og en figurkat. Mystisk og mystisk.
show me the way to the next whiskey bar. Oh, don't ask why. Oh, don't ask why. Show me the way to the next whiskey bar. Oh, don't ask why. Oh, don't ask why. For if we don't find the next whiskey bar, I tell you we must die. I tell you we must die. I tell you, I tell you, I tell you we must die. Oh, moon of Alabama, now must say goodbye. We've lost our good old mama. I must have whiskey, oh, you know why. Oh, moon of Alabama, now must say goodbye. We lost our good old mama, and must have whiskey, oh, you know why. Yeah. Or show me the way to the next little girl.